Den trøstesløse regn passede helt til hendes stemning. Allerede da hun stod op, havde det været rigtig svært at kravle ud af det varme skin og ud af teltet. Efteråret var kommet. Det var koldt, og der stod en let dis over engene. Bare det dog ikke ville regne i dag. For i dag skulle hendes mor ud på rejsen. Mor, jeg vil ønske, du var hos mig. Hvordan skal jeg klare mig uden dig? Jeg har så meget, jeg skal lære. Jeg har brug for dit råd og din visdom, men nu er det for sent. Hun havde ikke lyst til at gå ind i teltet, hvor hendes mor lå. Det var for meget. Dagen før havde alle hjulpet til med at samle tørt brænde til ligebålet. Hendes moster havde klædt moren i det fineste skintøj, hun ejede. Hun havde også sørget for at forberede katten til rejsen. Katten havde været hendes mors tro følgesvend, og nu skulle den også ledsage hende i døden flintflækkerne, nålen og den lille økse, som hendes mor altid havde brugt, blev lagt parat. Vi vidste jo, at du snart skulle afsted. Du var allerede så gammel og træt af de lange vandringer over steppen. Du samlede urter til de syge, altid på vej med en kur på ryggen. Jeg savner dig sådan. Senere på dagen samlede klanen sig for at tage afsked. Alle havde malet deres ansigter røde med okker. Den døde lå i sovestilling på ryggen på det opstavlede brænde. Ved siden af hende lå katten, og skinnet var flået af. Klanens ældste satte ild på bålet med en fakkel, og da ilden døde hen, og asken var kølet af, samlede klanen den dødes sidste knoglerester sammen og pakkede dem ind i katteskinnet. Et par af kattens knogler, flintflækkerne, nålen og den lille økse kom ligeledes ind i bylden. Bylden blev snøret sammen og lagt ned i den lille gruppe, de havde gravet. Klanen hjalp hinanden med at dække hullet til, og sammen strøede de okker over gruppen. Mor havde selv lavet øksen her af flint. Hun havde altid været rigtig stolt af den. Det var hendes kæreste eje. Bortset fra katten, selvfølgelig. Derfor har hun fået øksen med på rejsen. Hun kunne ikke forestille sig at leve uden sin mor. Men en tanke trøstede hende, for han havde endelig spurgt hende, om de skulle gå sammen ved næste jagt. Måske var det starten på noget nyt, havde hun tænkt.